Vi skal prøve at se på, hvordan man kan tjekke, at noget er en løsning til en given differentialligning. Og jeg har tænkt mig at vise det ved hjælp af to eksempler. Det første eksempel, det er differentialligningen, der står her, som er givet ved dy dt er lige med minus k gange y. Vi vil senere lære at kende det her som noget eksponentielt henfald. Og til det formål, der har jeg nu fundet på, at den her funktion y af t, der er lige med a gange en eksponential funktion til minus k gange t, at det måske godt kunne være en løsning til differentialligningen. Men for at vise, at det hernede rent faktisk er en løsning, så skal jeg prøve at indsætte det udtryk her, alle de steder, der står noget med y i den oprindelige ligning. Det kan vi lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Så i første omgang så skal vi finde ud af, jamen, hvad er det y dt? Og der er egentlig ikke andet at gøre, end at prøve at beregne differentialet af udtrykket for y. Så vi prøver bare at indsætte. Vi beholder differentialet, så skriver vi hele udtrykket. Så langt, så godt. Og så mangler vi egentlig bare at beregne værdien af differentialet. A er en konstant, så den kan jeg ryge udenfor. Og når vi differentierer eksponentialfunktionen, så bliver den sig selv. Sådan der. Og så mangler vi at differentiere den indre del af funktionen med hensyn til t. Og der har vi minus k, der bliver ganget på t, så det er en konstant, der ryger ud. Så det kommer til at se sådan her ud. Det kan vi også lige vælge at skrive lidt anderledes, så minus k gange a, og så eksponentialfunktionen af minus k gange t. Så det var sådan den ene side af ligningen ser ud. Vi kan også sige, at det var det, jeg understreget med blot her. Det er det, der kommer herned. Den anden del, det er den her minus k gange y. Den kan vi lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Så minus k gange y. Og så skal vi så indsætte det udtryk for y, vi kender. Så minus k gange, og så a. Og eksponentialfunktionen af minus k gange t. Og så at vi kan prøve at se, om de to sider er ens. Altså, den blå side herover og den røde side herover, om de har det samme udtryk. Og ved at indsætte og derefter beregne værdien af venstre siden, altså det her understreget med blåt, så finder vi, at det er minus k gange a gange eksponentialfunktionen til minus k gange t, hvilket er præcis det samme, som højre siden er. Og da de to sider er ens, så må y, eller det gæt, vi har haft, være okay. Ja, der ligningen stemmer. Er løsningen godkendt? Så langt, så godt. Vi kan prøve at lave et eksempel mere. Og det er den differentiale ligning, jeg har skrevet herop. Det hedder, at dy af t er lige med minus t gange y. Og det skal så være givet ved det udtryk, der står hernede. Det ser lidt mere kompliceret ud end før, men lad os prøve at se, hvad der sker. Den første del, det er den der med at få differentieret dy, eller differentieret y. Så ligesom før, så indsætter vi bare det udtryk, vi kender. Altså a gange eksponentialfunktionen minus t i anden delt med 2. Vi skal lige have en nok parentes omkring det her.
her er en konstant, så den kan vi hive ud foran. Så skal vi differentiere eksponentialfunktionen. Den bliver til sig selv. Og så mangler vi at bruge kæderen på at differentiere det, der er inde i. Altså den her minus t i anden over 2. Og når det bliver differentieret, så får vi... vi skal differentiere den her størrelse med hensyn til t. Altså får vi først en faktor minus en halv ud foran, fordi det er det, der bliver ganget på. Og så har vi t i anden, vi skal differentiere med, og det svarer til, at vi får en faktor 2 t ned. Og så har vi differentieret det her udtryk. Og det kan vi igen skrive lidt om, fordi totallet her og gå ud med totallet, der står nede i nævneren på bryggen. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at samle tingene sammen. Så vi får minus t gange a gange eksponentialfunktionen til minus t i anden delt med 2. Så langt så godt. Så har vi beregnet værdien af den ene side af ligningen. Altså det, der skal stå herover. Og så skal jeg prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad der skal stå på højre side. Og det er jo så minus t gange værdien af y. Og y havde vi til at stå heroppe. Så lad os prøve at se, hvad det bliver. Minus t gange y. Minus t kan vi umiddelbart sætte ind, og så gange værdien af y. Og det var den her størrelse a gange eksponentialfunktionen. Minus t i anden delt med 2. Og så er vi færdige. Og så kan vi igen se, at de her to udtryk, de har samme værdi. Så vi har også fundet, vi har nu engang fundet en løsning til en differentiel ligning. Ved at indsætte den løsning, vi tror på, at der er den rigtige løsning, og så se om begge sider af ligningen bliver det samme. Hvis det er tilfældet, så har vi fundet en korrekt løsning til differentialligningen.